Hej og velkommen til, Hanno Christensen fra cykelstart.dk, og i den her video, der vil jeg egentlig vise jer, hvor nemt det er at opsætte sin Wahoo-enhed. Det her, det er en Wahoo Element ROM, og det man gør, det er, at man tænder for enheden. Så henter man den app, der hedder Element, på App Store eller Google Play, alt efter hvilken enhed man har. Så venter vi lige til, den er den er klar. Og lige et øjeblik. Så skulle det nemlig gerne være ret enkelt lige at få parret de to enheder her. Det er et af de steder, hvor Wahoo de virkelig har gjort sig umage i forhold til at gøre det brugervenligt og komme i gang. Så tager vi vores Add New Device. Så er de to parret. Og i og med, at jeg har min profil herinde på appen, så er de faktisk også klar til brug. Så kan man lave forskellige konfigurationer direkte på appen. Du kan blandt andet indstille, hvilke sider du vil se. Du kan indstille, om den skal sige lyde. Du kan indstille, hvilke nogle datafelter, der skal være herpå. Og alt sammen, det fungerer faktisk rigtig, rigtig fint. Vi skipper lige wifi setup her. Så har vi selve indstillingsmulighederne for enheden her. Så snart vi går ind og laver en ændring her, så kan vi se, så sker ændringen med det samme over på enheden. Når vi så har lavet vores sider, vi kan også indstille, hvornår den skal sige lyde, hvilke nogle lyde den må have lov at sige. Du kan også indstille de her LED'er. Jeg kan finde at trykke på den rigtige knap. Eller der her har vi øverst op i forhold til, om de skal vise hastighed, power, heart rate, eller hvad de skal. Så vil du selvfølgelig lave de her sider, som tidligere nævnt, hvor du kan vælge, hvad for nogle data der skal være. Du kan trække data frem og tilbage. Alt efter, hvordan de skal være, i hvilke rækkefølge på skærmen. Og det hele, som sagt, foregår via appen. Det er direkte synkroniseret over til enheden, og så er du klar til brug. Sensor er også et rigtig godt sted. Fordi herinde, der kan du egentlig bare, nu har der ikke nogen sensorer lige nærheden her, men der vil du egentlig bare få alle de sensorer frem, som den kan se, og så vil du kunne parre dem og gemme dem på enheden. Det går virkelig, virkelig nemt, og er super nemt at sætte op. Det var lige en kort video, der viser, hvor nemt det er at opsætte sin Wahoo GPS. Tak fordi du så med.